Der er spejl, Veton. Ej, jeg kan ikke lide sådan en kæmpe elevator. Jeg skal ikke med elevator fremover. Og en lille 10 stille. Hvor fanden er han henne? Prøv at stille hende. Det er han død. Det er det. Den styrer ikke de store spasser. Nu kører du. Bare ærgerligt, Sonny Boy. Han sød. Nej, altså jeg er ikke. Hvad er det åbent, du? Hallo, jeg fangede nu. Lad det være for helvede. Kæft, det var lige så snart vågner op. Hvis han vågner her. Vi kan godt. Nu skal jeg kraftedeme pisse igen. Det kan jeg godt. Nej, det var også sådan en ulykkelig film. Nu er dansker. Nej, det hjælper ikke dine spasser. Det er det godt. Lad os være med det hende, der finder ham. Seriøst, hvorfor drømmer hun det hele tiden? Det er lidt svært over. Det kan jeg ikke huske, det der. Er der nogen, der kommer til at sove i nat? Nej. Ja, jeg kan regne med.